mennesker en sjæl. Og hvad sker der egentlig, når vi dør? Kan vi se ind i fremtiden? Og kan vores tanker helbrede os? De spørgsmål har hidtil handlet om religion og tro. Men et stigende antal videnskabsmænd forsker nu seriøst i disse områder. Og hvis deres teorier er rigtige, vil de fundamentalt ændre vores opfattelse af, hvem vi er. I aften vil vi vise jer nogle spændende eksperimenter, som undersøger, hvordan vi kan bruge vores skjulte kræfter til at helbrede os selv. Kan vi f.eks. kurere dybt traumatiserede danske soldater ved hjælp af psykedeliske stoffer? Og kan vi ved hjælp af nogle simple tankeøvelser ændre både vores hjerne og vores krop? Vi bliver mere og mere stressede. Cirka 430.000 af os har alvorlige symptomer på stress hver dag. Og stress er yderst farlig for helbredet. Op imod en fjerdedel af hjertesygdommen skyldes stress. Og hele 1.400 danskere dør ligefrem af det hvert år. De fleste af os har svært ved at arbejde mindre. Men er der noget, vi selv kan gøre ved det? Vi tager til et af verdens mest berømte universiteter, Harvard Medical School i USA. Fordi herinde er der nemlig en professor, som var en af de første i verden, der bragte videnskab og spiritualitet sammen. Stress is so pervasive in our worlds today, and it can affect our whole genetic picture. Herbert Benson er associate professor i medicin på Harvard Medical School, og han er grundlægger af Mind Body Instituttet. Han har længe studeret stressets indvirkning på helbredet. 60-90% of visits to doctors in the Western world are not due to a definable cause, but due to the actions of stress. Stress er et urinstinkt, hvor kroppen gør sig klar til kamp eller flugt, hvilket er meget smart, når man bliver angrebet af en løve. Det udløser stresshormoner, pulsen stiger, blodtilførslen til organerne hæmmes sammen med immunsystemet, og cellerne nedbrydes. Og hvis det varer for længe, bliver vi syge. High blood pressure, anxiety, depression, insomnia, infertility, rheumatoid arthritis. For 40 år siden studerede Herbert Benson meditative religiøse ritualer over hele verden. Og han opdagede til sin store overraskelse, at de alle havde 2 ting til fælles. One was a repetition. That repetition could be a word, a sound, a prayer, a phrase, or a repetitive movement. The second is when other thoughts came to mind, you disregard them and come back to the repetition. And in every single culture of humankind that had a written history, these 2 steps were there. It was almost scary for me. Wherever we looked, they were there. Herbert Benson opdagede, at når man praktiserede de 2 ting, ja, så skete der noget forunderligt med kroppen. A set of physiologic changes came about that were exactly opposite to the stress or fight or flight response. Det er en revolutionerende opdagelse, at kroppen har en modsat tilstand af stress. Decreased blood pressure, decreased heart rate, decreased rate of breathing, decreased metabolism. Herbert Benson kalder denne tilstand for kroppens afspændingstilstand. Den fremkommer ved både religiøse og ikke-religiøse meditationer. Men hvordan kan det påvirke vores krop så meget, at vi tømmer hjernen for tanker? Det satte Benson og hans team sig for at undersøge ved et banebrydende forsøg. I 2008 undersøgte de som de første i verden, om meditation kan påvirke aktiveringen af vores gener. We measured the activity of or expression of all 50,000 genes. De sammenligner 3 grupper. En, der har mediteret i mange år, en gruppe, der kun har mediteret i 8 uger, og så en gruppe, der aldrig har mediteret. Og forskerne blev overrasket. Dem, der har mediteret i mange år, viser forskelle i aktiveringen af 2.200 gener. Gener, der ifølge Benson blandt andet reducerer stress, modvirker betændelser og modvirker ældning. Meditation er altså ikke hokus pokus, men aktiverer vores arvemasse. Any conceived of separation of mind and body was shown to be inaccurate. Endnu mere overraskende var det, at folk, der kun havde mediteret i 8 uger, udtrykte ændringer i aktiveringen af 1.561 gener.
Fundet viser ifølge Herbert Benson, at vores tanker på yderst kort tid påvirker vores genudtryk. We have the capacity to use our minds to check the very building blocks, the fundamental building blocks of our body, the RNA and the DNA. Men kan det virkelig være rigtigt, at så kortvarig meditation kan føre til så store ændringer? Det skal et forsøg på en arbejdsplads i København belyse. Spørgsmålet er, om 10 minutters meditation hver dag i arbejdstiden kan have en målbar effekt på stressniveauet. Mindfulness, det giver os evnen til lige at træde et skridt tilbage fra vores normale reaktion, vores normale måde at se tingene på. Rasmus Hougaard underviser virksomheder i en ikke-religiøs meditationsform kaldet mindfulness. Jeg vil forvente, at de får en større glæde, mindre stress, større sociale eller bedre sociale relationer. Og større glæde og mindre stress er netop, hvad Maja trænger til. Hun har svært ved at få sit arbejdsliv og familieliv til at gå op i en højere enhed. Jeg har et barn på 1 år, som ikke sover særlig godt om natten, så jeg er generelt ikke udhvilet. Jeg sover alt for lidt. Maja er især frustreret over, at hun ikke føler, hun har overskud til sin datter i hverdagen. Jeg lægger rigtig meget af min energi på arbejdet, og når jeg så kommer hjem og hele det der ræs med at få hentet og aftensmad og spise og bade og sådan, ikke? Der ville det også være rart at kunne komme hjem og have energi til at være sammen med min datter, som jeg jo glæder mig til at være sammen med, i stedet for at være lidt sådan udslidt æblegrød der klokken 5, ikke? Maja er dog ikke optimistisk med hensyn til sine meditationsevner. Jeg er rigtig dårlig til at meditere. Jeg overvinde tankerne. 41 medarbejdere skal udfylde et skema, hvor de selv vurderer deres stressniveau. Vi vender tilbage til forsøget om 8 uger, når det er færdigt. Vil det ændre stressniveauet på arbejdspladsen, og vil Maja kunne mærke forskel? Vi ved nu, at meditation aktiverer en masse gener i os. Men gør det også noget ved vores hjerner? Hvis man kigger på 2 grupper, en gruppe, der har mediteret, og en gruppe, der ikke har mediteret, hvor i hjernen vil de så være forskellige? Peter Vestergaard er biomedicinsk ingeniør, og Andreas Røbstorff er antropolog. Sammen vil de undersøge, om man kan måle spiritualitet i hjernen. Pludselig sker der nogle utrolig mystiske sammenkoblinger mellem det, der tidligere hed metafysik, og det, der hed videnskab. Ved hjælp af de nyeste hjernescanningsteknikker studerer de som nogle af de første i verden, om meditation ændrer noget i hjernen. Første gang man laver sådan en undersøgelse, så er man på godt og ondt lidt på en sådan fiskeekspedition eller en sommerfugletur. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lede efter. Forskerne sammenligner 2 grupper. Folk, der aldrig har mediteret, og så folk fra Vækstcentret i Nørre Snede, der har mediteret i mange år. På de her billeder prøver vi så at køre fra toppen af hovedet og så ned igennem. Til deres store overraskelse er der bid. Forskerne opdager, at hjernen adskiller sig på 2 måder hos mennesker, der mediterer. Der er øget densitet af grå substans i hjernen i 2 områder. Det ene område, det er frontalt, og det andet område var i hjernestammen. Det forreste område kan handle om øget opmærksomhed, mener forskerne. Med hensyn til stress og sådan noget, så er det område interessant. Og det andet område, hjernestammen, styrer ubevidst vores hjerte, åndedræt og vores evne til at bekæmpe sygdommen. Og det interessante ved det område er jo, at det så meget matcher de fund, som man har gjort tidligere, om at der er ændring i blodtryk, i hjerterytme, i åndedrætsfrekvens og også ændringer i vores immunforsvar. Det kunne være en mulig mekanisme for de stressreducerende effekter, som der er set i visse meditationsformer. Så meditation lader til at ændre vores krop og hjerne. Men at det også ligefrem kan virke helbredende, når vi først er blevet syge, fandt lægen Jon Kabat-Zinn ud af. Han er ekspert i en ikke-religiøs meditation, som også anvendes i vores forsøg, kaldet mindfulness. Stress actually can take years off our life. We've always known that, but now there's scientific evidence for it. Jon Kabat-Zinn har siden 70'erne som en del af sin forskning tilbudt tusindvis af patienter på hospitaler et meditationskursus som supplement til den medicinske behandling. En af de patientgrupper, han har haft stor succes med, er folk, der lider af psoriasis. Hudsygdommen, som viser sig med store udslæt på kroppen. We took people with moderate to severe psoriasis, and there's no cure for it, but there are treatments for it.
En af de måder, man behandler psoriasis på, er med ultraviolet lys. I forsøget opdelte Jon Kabat-Zinn psoriasispatienterne i 2 grupper. Den ene gruppe fik kun lysterapi, og den anden gruppe fik lysterapi samtidig med, at de lyttede til mindfulness-meditation. And what we found was that the meditators' skin cleared 4 times as fast as the non-meditators. Det at fokusere deres tanker påvirkede altså direkte celledelingerne i huden. This mental phenomenon that has to do with paying attention on purpose in the present moment that is actually influencing your biology in ways that promote healing. I find that to be absolutely extraordinary. So much so I didn't believe it the first time we did it. I had to repeat the study to convince myself that it was really true. Og samme konklusion er Herbert Benson nået frem til. Den del af sygdom, der skyldes stress, kan fjernes med simple tankeøvelser. Virtually every disease has a component of stress. In some it's 100%, like tension headache. In others it's 50%, and breathe slowly. På Bensons Institut behandler de derfor et hav af sygdomme med afspændingsmeditation. Som for eksempel Deirdre, der er ufrivillig barnløs. And for me it's manifested in not sleeping and stress. About 50% of our patients with infertility become pregnant. We have scientifically proven that mind can affect the body and should be added in revolutionary fashion to our fantastic drugs and our surgeries. But start thinking your regular thoughts. Men ud over meditation har vi selv endnu et stærkt våben, vi kan sætte ind mod sygdom. Visualisering. Christian er 24 år gammel og med i et forsøg, hvor han på sæt og vis har livet som indsats. Det startede i 2006, hvor jeg fandt sådan en knopper bag mit øre. Christian har livsfarlig modermærkekræft og har været igennem både operationer og kemoterapi. Han er med i et visualiseringsforsøg, som skal supplere medicinen og afbøde dens ubehag. Visualisering, det er jo, at man arbejder med sine mentale forestillingsbilleder. Maja O'Connor er Ph.D. i psykologi på Aarhus Universitet, og hun er i gang med et eksperiment. Det vi arbejder med her, det er at forestille sig ens immunforsvar, bekæmpe de ting, der ikke skal være der. I det tilfælde her, så er det jo kræftceller, der deler sig. Læg nu mærke til åndedrættet. Jeg tænkte, det var da underligt først, men altså, efter jeg snakkede med hende, så synes jeg, jamen, så virker det da logisk nok. Der er adskillige forsøg, der viser, at hvis vi tænker på et bestemt sted på kroppen, ja, så påvirkes det sted med det samme. Man har set, at krop og psyke spiller sammen på mange forskellige måder. For eksempel så ved man, at når man beder en patient om at tænke på, at han eller hun dypper hånden ned i koldt vand, at så sænkes temperaturen i hudoverfladen faktisk. Vores tanker og vores følelser er knyttet sammen med vores krop og kan påvirke forskellige kropslige, biologiske processer. Bobby Zachariae er professor på Aarhus Universitet og har længe forsket i visualisering. I et opsigtsvækkende forsøg undersøgte han og hans team, om visualisering kunne påvirke, hvor forbrændt man bliver af lys. Vi udsatte folk for UV-bestråling på en kontrolleret facon. Det er ligesom at være ude i solen, ikke? Det bliver man jo forbrændt og rød af. Og så belyste vi både den ene arm og den anden arm, og så bad vi folk om at forestille sig en isterning, der kølede det hele ned. I den ene arm og i den anden, der skulle de forestille sig, der blev varmt, og det var meget aktivt. Og der var faktisk en forskel i, hvor forbrændte de blev. Med andre ord beskyttede tankerne den ene arm mod skade. Og det er ikke kun specifikke områder på kroppen, det er hele immunsystemet, man kan påvirke. Der er et kommunikationsapparat, som gør, at hjernen og immunsystemet kan kommunikere med hinanden.